Hej, jeg hedder Freja, og jeg vil nu præsentere det undervisningsforløb, jeg har lavet, som tager udgangspunkt i arkitektur, landskab og visuel kultur. Og det er et undervisningsforløb til 5. klasse og udspiller sig over 6 lektioner. Og formålet med et undervisningsforløb, det er, at eleverne skal kunne undersøge, hvordan arkitektur og landskabsdesign påvirker vores sanser og oplevelser af rum. Og de skal via praksis arbejde med skitser og modeller, og de skal udvikle en forståelse af, hvordan arkitektur både kan være funktionelt og kunstnerisk. De skal altså lære at analysere arkitektur som en del af den visuelle kultur og skabe deres eget design, inspireret af den arkitektur, vi ser på. Og undervisningsforløbet tager udgangspunkt i de faglige mål, altså fælles mål for billedkunst. Og det er, at eleverne skal kunne beskrive og analysere arkitektur i forhold til form, funktion og æstetik. Eleverne skal eksperimentere med forskellige materialer og teknikker i arbejdet med rumlige former. Eleverne skal udvikle et kritisk blik på de visuelle omgivelser og arkitektoniske løsninger. Og eleverne skal arbejde undersøgende og reflekterende med deres egen skabelsesproces. Første lektion tager udgangspunkt i at introducere arkitekturen og landskabsdesignet, de starter her med at blive introduceret til 1-3 forskellige arkitekter, og hvilket indgangsvinkel de har til landskabsarkitektur. Det kunne eksempelvis være Svend Ingvar Andersen, som jeg har arbejdet med i mit projekt. Herefter den her simple, ret sådan faktaorienteret introduktion, hvor vi ser deres arbejde og hører lidt om deres baggrund, så skal vi diskutere, hvordan bygningerne og landskabet påvirker vores sanser. Det er altså en form for brainstorming heraf. Der er en billedanalyse af arkitekternes værker, der er en tegneøvelse, hvor eleverne skal skitsere deres yndlingssted i naturen eller en bygning, de finder spændende. Anden lektion er en sanseoplevelse i arkitekturen. Vi skal altså på udflugt til park, skolegård, andet ting, hvor der er spændende arkitektur i landskabet. Og en øvelse heraf kunne være, at de skal beskrive deres oplevelse af rummet gennem skitser og ord. Hvordan føles det, hvordan ser det ud? Og til sidst en diskussion om, hvordan arkitektur og landskabsdesign kan skabe forskellige stemninger. Tredje lektion handler om fra skitse til model. Her skal eleverne altså udvikle deres skitser fra lektion 1 til en arkitektonisk model. De skal arbejde med materialer som pap, ler, genbrugsmaterialer og naturmaterialer, og vælge et fokus i forhold til form og udtryk. Fjerde lektion sætter fokus på arkitektur og fællesskab. Hvordan er arkitektur fællesskabene? Eksempler her fra byrum og skoler. Lektion 5. Vi præsenterer og har samtaler omkring de modeller, eleverne har lavet. Og den 6. lektion fokuserer på refleksion og udstilling af værkerne. Tak fordi I hørte med. Hej.